Han hedder Jonas, han er kun 22 år. Han har langt og plusket hår, og han kan godt lide damelår. Han bor i Aalborg, og når de unge piger så hun får han større banker på, så kan han ikke få den op at stå. For hans lille diller, den kan ikke blive stiv, selvom han prøver. Jonas, få dig nu et liv. En dag der kom der en dejlig pige ind og sagde: Jonas, vil du ikke med mig ind i seng? Så sagde Jonas: jeg ved sgu ikke om jeg tør, for lige er meget jeg prøver, så kan lidt lemme give større. Jonas siger selv, at han har en kæmpe banan, men hvad hjælper det, når han ikke kan få den op at stå? De fleste piger ender med at gå. Jonas sidder så tilbage og må jo selv gå gælden af. Na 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 na. La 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 la. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. For hans lille diller, den kan ikke blive stiv, selvom han prøver. Jonas, få dig nu et liv. Na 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 na. Na na